Hej baby. Hey, Hej baby. baby. Hey, Nick, baby. Vi sidder her in the house med Joey, baby. Og Ja, Joey det er Moe, mig, baby. Moe, baby. Du ved, hvem jeg er. Ja, vi ved, hvem du er, baby. Selvfølgelig. Alle ved, hvem du Ja, er, baby. Alle ved, hvem Alle du de er. normale mennesker Bare, dernede. Moe siger det, så ved du, det er sandt, baby. Ja, når Moe og John Jules siger det, så ved vi, det er sandt, baby. Ja. Så ved vi, det er sandt. Vi ved, det er sandt, baby. Ja. Så sidder vi der pumper in the house, ikke? Altså, vi chiller bare Ja, vi pommer bare nogle hardcore lyrics. med alle dem, vi kender og elsker. Og vi gør det godt, baby. Vi gør det godt. Vi gør det godt ind i. Altså, Ja. vi gør det så godt, at det går ondt ind i, baby. Ja, vi er bad boys, Og en helt baby. ind i med. Vi er fuldstændig bad boys. Men hvis I vil have det, så kan vi også godt være... Vi kan godt være en pose fuld af gode ting. Ja, vi kan godt være lidt i gakker, baby. Ja, vi kan være alt, baby. Lidt Britney Spears, Madonna, baby. Sig mig Alt, one baby. baby. Hvad så, Momo? Skal du... Hvad? Ja, Skal du baby. komme noget Jojo? Skal du ud og lege med din Jojo? Joey Mo. Det hedder en yo-yo. Okay, Mo. Altså, Ja. du må lige lære at gøre det godt. Ja, Altså. Altså, undskyld. hvem Åh, hvem siger fuck, det? man. Baby. Siger John Jules det, baby? Hvad siger det, hva'? Det gør han, altså, du ved, hvis han siger noget, så er det sandt. Det Ja, har vi- men det det, har- jeg synes det er ikke, jeg synes ikke, jeg har hørt ham sige det, baby, vel? Ja, Altså, Joey, det han siger, det er sandt. Altså, betvivler du mig? Det er Det John går, det Jules. går ondt ind i, Det baby. er Jules, Det baby. går ondt ind i, baby. Ej, det faktisk, jeg vil faktisk sige, at det kun er John og Jules, der siger Det vil jeg sgu noget, der er også sige, sandt, baby. baby. Ja. De siger også C2-sandaler, det er nu har noget, I det er lige, nu har noget I ligesom sagt det der, ikke? Så ved jeg, det er ikke sandt, fordi det er vist ikke Jules, der har sagt det, vel? Nej. Men altså, vi har ikke hørt Jules sige det, du siger, vel? Så Nej. vi kan ikke tro på det, baby. Vi kan ikke tro på sådan noget, Det er baby. okay, baby. Jeg forstår godt jeres logik, baby. Du må bare se, altså, der er ikke så meget credibility at hente fra din side, baby. Du lyder ikke sådan. Men baby, tror du, jeg er videnskabsminister? Baby. Det ved jeg da ikke, baby. Hvor mange kloder tror du selv, vi har tilbage at leve på, baby? Det ved jeg da ikke, baby. Jeg ved det ikke. Har vi da kun én, baby? Jeg bliver bange ind i, baby. Ja, det gør ondt indeni, baby. Lad os lave en sad sang om miljøet, baby. Lad os lave 2 sad songs som miljø, Ja. baby. Hvor vi redder både dem, vi kender, og dem, vi elsker, baby. Ja, fordi de pumped the tent, baby. Ja, men vi gider ikke have nogen af de der normale mennesker med, baby. Nej, ikke de der går rundt i de der C2O-sandaler, altså. Er det ikke sådan noget, sådan alle de normale mennesker går rundt i, ja? Ej, baby, du gør det skidt, baby. Ja, det lader jeg også lige mærke til det her. Det har jeg også hørt John og Jules lige sige, at du gør det skidt. Ja, det har jeg faktisk også, baby. Det er lige nogle Ej. rumors, der går omkring dig, baby. Altså, Det er fordi, jeg går med mine shades for tiden, baby. ja. Jamen, så er det klart, baby. Så er du klar. Ja, baby. Pænet de fineste eyebrows.